Nej. Kan du ikke bare lige gøre det 2 minutter mere? Mm-hmm. Sådan der. Skat. Det er rigtig dejligt. Er det dejligt? Min arm sover, baby. Jeg er nødt til at tage afsted. Skat, jeg... Nej. Kan du ikke bare blive her? Jeg hopper lige i bad, så kører jeg, okay? Ha' en god dag. Kør forsigtigt. Det skal jeg nok. Thank you.
Nej.